Jeg vil vise koncentrationerne, og alle koncentrationerne, det er A2 lige med B2 plus C2 minus 2BC ganget med cosinus til den vinkel, du gerne vil finde. Og i den her, så er det så vinkel A, vi gerne vil finde. Og det vil vi gøre ved at sige, så vi har en trekant, og så har vi B og A og C, og så har vi lille b, lille c og lille a, og så deler vi den op i to, så vi har to retvinklede trekanter, og så vil vi sige finde siderne på hver af de to retvinklede trekanter. Så vi vil slette det her, så vi ændrer det til den her side, lille side her til x, og den her side til b minus x, fordi at hele den her er b. Så den her side minus med det hele, eller den her minus med det her, så får vi den sidste side. Så har vi den første trekant, og det er så x-hjernen plus vores højde her, så h-hjernen, og det er så lige med vores c-hjernen. Der bruger vi bare almindelig Pythagoras. Og det samme gør vi i toeren i den her. Så siger vi bare b minus x i anden plus h i anden er lige med vores a i anden. Og det er så vores det er de to sider, vi gerne vil finde. Og så har vi hvis vi gerne vil finde vores vinkel hernede, for at gøre det lidt nemmere, så har vi cosinus til vinklen A er lige med x minus c, og så isolerer vi så x, som vi kan bruge den herovre. Så det bliver x lige med cosinus til vinklen A, og så kan man så gange c, bagefter. Så vil vi prøve at skrive det op, så vi siger, vi vil minus 2'eren, vi vil minus 1'eren, så vi siger b minus x